første der, det er Sienna Musnær. Første der er Sienna Musnær. I dag 2 sekunder. I dag 2 sekunder. Nej, det skal vi ikke. Det er der meningen i hvert fald. Ikke i dag 2 sekunder. Det er ikke det, vi skal lave. Vi skal lave noget med nogle af mine små bamser. 2 sekunder. Jeg skal lige hurtigt rundt. To af mine bamser. To af mine vigtigste bamser. Så ja, lad os nu bare se at komme i gang. Så folk der slutter. Fordi jeg gider virkelig ikke gøre en selv 2 sekunder. På fuld power. Ja, jeg håber faktisk det er fint nok. Fordi at det ellers bliver lidt noget råd, for jeg har ikke sådan mange ting. Det er fordi, at i dag skal vi lave nogle med 2 vigtige bamser for mig. Jeg tager lige det her elastik af den. Og i den elastik af den. Wow. Det er flækket som med det samme, så gammel er det. Prøv at se ham. Prøv det. Så skal vi gøre det. Jo. Det var sådan. Det er bare sådan. Okay. Men her er i hvert fald en af dem. Den hedder Stribe, men nogle gange kalder den for kirsebær. Den er faktisk rigtig dejlig. Det er det en af mine yndlingsbamser. En af dem. Og den er mega cute at se på, men fordi jeg laver lige noget meget sjovt. Nogle gange kalder jeg den for vindmøllen, når det er. Jeg sætter dens ører på den her måde. Men den er også bare mega sød. Den er sød på alle måder. Men ja. Jeg ved ikke sådan, hvor jeg kan stille den. Jeg kunne godt stille den heroppe, men den skal ikke blive til mig. Så ja, det var en af dem i hvert fald. Og så min nummer 2, det er min Selina. Ja, 2 sekunder. Hun har sådan en, hvad nu de hedder? De hedder sådan nogle her i. Fordi at, ja, Lilla er det bare hendes farve. Lilla er hendes yndlingsfarve, og så pink, og hun har en lille bitte slapærme. Det skal jeg lige have af. Ja. Det her det er Selina, min dejlige sæl. Den er fra Finland af. Hun er mega blød, hun er mega dejlig. Hun er bare ens livs kærlighed, når man får hende. Eller rigtig hedder hun Silja. Rigtig hun Silja Line. Men til at starte med hed hun Line. Nej, til at starte med kaldte jeg hende for Silja. Silja kaldte jeg hende til at starte med. Og så kom Line, kaldte jeg hende også. Og så Selina. Fordi at, ja, hun er bare dejlig. Og prøv at se, hun er en rigtig sæl. Rigtig dejlig sæl. Når hun så får en plet på sig. Og jeg har sådan noget her stof med æbler på. Og det er grønt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog det grønt. Ikke så stort. Men det er der. Her, og så tager jeg hendes. Sådan. Den er mega sød. Nu kan jeg ikke engang finde den sidste ting, jeg skulle bruge. Nå, den har jeg glemt at lave. Lige nu. Prøv lige så skal jeg
lå faktisk herinde. Den her. Og grøn er min yndlingsfarve, og hendes er lilla og pink. Så den er pink og grøn. Eller... Men det er det som mine 2 venner. Jeg tror faktisk, jeg starter med Selina. Det er fordi, det her det er sådan en video, hvor jeg skal prøve sådan at lave et eller andet til sådan en ting på en måde. På en måde siger jeg kun. Fordi det kan man nok ikke til at gå særlig godt. Ikke lige særlig godt. Klæder ikke særlig godt. Men jeg tænker faktisk hende her, Selina, hun vil godt. Nej, jeg ved ikke helt. Jeg kunne have foldet det her. En eller 2 gange. Jeg får lidt der. Sådan. Sådan her. Og så kan man bruge det som halstørklæde, måske. Sådan ørevarmer. Ørevarmer så. Måske. Pandebåndagtigt. Og så kunne man måske have sådan en lille sløjfe. Blomst herovre. Hvor jeg så pynter det lidt. Og så kommer jeg til mit bånd. Det kan hun bruge som et armbånd. Rigtig smukt og dejligt. Hun bruger det hernede. Ja, det var der, hvor jeg brugte det før. Hun kan bruge det heroppe ved. Men jeg ved bare ikke lige helt. Jo, så skal jeg gøre sådan det. Så bliver det lidt pænere, men ja, det overgår jeg ikke lige til at gøre lige nu, så hun kan bruge det her. Hun kan bruge det lige hernede. Men prøv at se. Hvis man nu sætter den her heroppe, den der. Og hvis hun lige selv holder den, det er hun nemlig god til. Og så sætter den her over. Eller den kunne sidde hernede. Og den landet på hende. Ja, og den landet. Og så måske sætte den her under. Så den holder bedre fast. Det var også en god plan, synes jeg. Som, ja, man kan bruge det til mange mærkelige ting. Og ja, jeg kan ikke lige huske. Så kan man miste min lille ballon. Ja, det er både en dreng og en pige. Jeg ved ikke helt, om det skulle være en dreng eller en pige. Men i dag siger vi bare det begge dele. På den her, jeg sætter den lige mellem mine ben. Kan man tage den her rundt om sin her øret. Og så kan man gøre sådan her. Prøv lige at gøre de lige lange. Sådan der. Altså sådan stille og roligt rundt om øret. Og så sådan de lige lange. Så binde en sløjfe måske. Så jeg godt lide sløjfer. Sløjfer, det er mega cute. Og så lige hvis den har gået gå på den rigtige side. For eksempel. Sådan. En rigtig smuk hund. Rigtig smuk. Jeg vil faktisk sige det, ja. Jeg elsker hunde. Jeg synes, de ved det. Og der er en meget stirrende abe herinde på mit værelse. Og den er grøn. Og den er meget skræmmende. Især når man ser sig ud. Nå, jeg henter lige den her igen. Og så kan man bruge den her. Så se de her. Igen. Sådan i øret. Eller i det andet øre. Man kan bruge den her som et sådan bælte rundt om. Man kan bruge det som et halsbånd. Okay, nu viser jeg lidt pænt halsbånd. Sådan. Ja, noget jeg måske kommer til at bruge på nogle af mine videoer. Fordi det kan godt være, at den her kommer med i nogle af mine videoer. Det ved man aldrig.
Sådan. Meget pænt halsbånd. Meget pænt. Man kan bruge det som lille en her nu ved halen. Man kan bruge det rundt om poten. Man kan sådan set gøre, hvad man vil med det. Altså med den der ting. Så kommer vi til den her. Det er nok, vi skal få lidt en gang til. Fordi det er så stor krop, den her. Men den kan den bruge som et halstørklæde. Wow. Eller som et sådan bælte-agtigt. Ja. Men ja. Eller det samme som hende. Som selv. Jeg bøjer den lige en gang til den her. Ellers kan hun ikke passe den, for den har et kæmpe hoved. Så kan den sidde på heroppe. Eller den kan sidde på hernede. Okay, nu har jeg det bedste sted indtil videre. So beautiful. So beautiful. So cute. Ja. Men jeg synes faktisk, min hund er sød som den er. I love you, Bowser. Ja. Så nu giver jeg den lige den her på den. Fordi det kan den bedst lide. Den er lidt speciel, min hund, synes jeg, fordi at der hvor jeg boede før, og der hvor jeg bor nu, der havde jeg den her, og ja, jeg elsker den. Så, Selina, vil du komme ind igen? Ja, det gider hun godt. Bare lige, ja, for de lige kan se hende. So beautiful. Jeg fik den her, da jeg var i Finland. Ja. Og så får I lov til at se en meget stirrende abe. For seriøst. Hvem gider have den her til at ligge og glo på sig sådan her? Men den her, den elsker jeg faktisk også. Det er også en af de rigtig dejlige ting, jeg har. Ja, så ja. Men ja, tak fordi I så med den her video. Så, mit look er min sag, som jeg altid plejer på mig næsten. Min look er min bukse. Ja, den kan man til at støtte. Mit look er min abe. Husk at like. Husk subscribe. Subscribe. Husk at like. Husk subscribe. Husk, hvis I disliker, husk at skrive nogle kommentarer, hvorfor I disliker. Og altid sagt, tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, I godt kunne lide videoen. Hvis I kunne det, så ja, I behøver ikke like, subscribe, alt det der, som jeg lige har sagt. Men husk at like. Og hvis I disliker, husk at skrive nogle kommentarer, hvorfor I disliker. Og med alt du sagt, vi ses.